Vi er vist lige ved at være klar. Velkommen alle sammen. Vi har indkaldt til pressemøde i dag. Jeg er sammen med Naalakkersuisoq for Sundhed, Gisda Fenker og landslæge Henrik Halsen. Og vi vil så orientere om den nuværende coronasituation og planen for genåbningen af samfundet. Dagene bliver længere, sneen smelter, og foråret er godt på vej. Og derfor er vi også i gang med at planlægge sommerens arrangementer, og er i gang med at glæde os til det, der skal til at ske. Sundhedsvæsenet er godt i gang med vaccinationerne i landet, og vi er lykkedes med at holde smitten ude af landet, takket være en stram indrejsekontrol. Det går i den rigtige retning, både her i landet og i Danmark, og på denne baggrund har vi besluttet at lempe på restriktionerne gradvist. Jeg vil dog understrege, at disse lempelser sker under forudsætning af, at vi kan håndtere situationen. Det vil sige, hvis det derfor viser sig, at vi ser en uhensigtsmæssig stigning i antallet af indrejsende smittet med coronavirus, vil lempelserne kunne blive erstattet med nye restriktioner igen. Antalsbegrænsningerne på forsamlinger blev fjernet i denne måned, og vi på dette pressemøde redegør yderligere for de næste faser i denne plan. Men inden Kirsten præsenterer planen, vil jeg give ordet videre til Henrik, der vil fortælle om status på covid-19 og vaccinationsprocessen. Værsgo, Henrik. Der har mange steder ude i verden været store problemer med covid-19, som har bragt både død og sygdom og omfattende økonomiske og sociale konsekvenser med sig. Indrejsekontrollen og karantænen har gjort, at der ikke har været smittespredning af betydning her i landet. Der er siden nytår kun kommet nogle få smittede ind, som er fundet ved vores 5-dages-testning. De har alle været i karantæne og ikke nået at smitte andre. Indrejsekontrollen medfører besværligheder og omkostninger, men den har vist sig effektiv. Samfundet har været åbent. Børnene har gået i skole. Uddannelsesinstitutionerne har været åbne, og vi kan færdes frit, uden mundbind og andre restriktioner. Få lande er sluppet så let fra pandemien. Nogle gange kan det måske få os til at glemme, at covid er en ganske alvorlig trussel, som kan have omfattende konsekvenser. Vi er nu i fuld gang med den næste store skridt mod en normalisering af samfundet. Nemlig, at flest muligt bliver vaccineret. I første omgang er det dem, der er i størst risiko for at blive alvorlige syge eller dø, der er blevet vaccineret. Derfor blev borgere på 65 år og ældre i de største byer tilbudt vaccination. Efterfølgende er der gennemført vaccinationer i nogle mindre byer og i bygder i Sydgrønland. Disse steder er alle på 18 år og ældre blevet tilbudt at blive vaccineret. Og det er fordi, det er vanskeligt at komme tilbage til de samme steder mere end to gange.
Det næste mål for vaccinationsindsatsen er i Tasiilaq-området og Nordgrønland nord for Ilulissat. Herefter følger bygder på vestkysten, og til sidst vil dem under 65 i de største byer blive tilbudt vaccination. Målet er at sikre dem, der er i størst risiko først. Endelig vil der i den kommende tid ske revaccinationer i de steder, hvor der er vaccineret første gang. Hvor hurtigt vi bliver færdige afhænger helt af, hvornår der kommer vaccineleverancer fra Danmark. Som det ser ud lige nu, vil vi ikke kunne blive færdige før til august måned. Der har indtil nu været noget vekslende tilslutning til vaccinationerne. I Sydgrønland var det kun 2 ud af 3 af alle på 18 år og ældre, der tog imod tilbuddet om at blive vaccineret. Mange mennesker er ubeskyttede, og det er ikke nok, hvis man skal være sikret mod udbrud af covid-19. Andre steder har tilslutningen været væsentligt bedre. I Ittoqqortoormiut blev næsten 9 ud af 10 vaccineret, og det er flot. Og det vil aldrig blive alle, der bliver vaccineret. For vi tilbyder blandt andet ikke vaccination til gravide og kvinder, der ammer. I Grønland har vi indtil nu kun vaccineret med vaccinen fra firmaet Pfizer-BioNTech og fra Moderna. Disse vacciner de er anvendt til mange millioner mennesker verden over, og der er ikke opstået alvorlige bivirkninger. De vacciner, der har forårsaget blodpropper, har slet ikke på noget tidspunkt været anvendt her i Grønland. Tak. Tak for at fremlægge omkring status for vaccinationen. Derefter giver jeg ordet til Naalakkersuisut for Sundhed Kirsten omkring ophør af myndighedsflyvning og planen for genåbning af samfundet. Gista, værsgo. Tak, Mutti. Det er besluttet, at vi foretager en gradvis genåbning af samfundet, og vi glæder os til at kunne tage de næste skridt til at vende tilbage til en normale omstændigheder. Selvfølgelig vil vi løbende monitorere situationen, fordi hvis der skulle ske noget, som vi ikke har hensigt til, så kan man i nødvendigt omfang implementere nye restriktioner igen. Det går i den rigtige retning her i landet, og derfor tager vi nu næste skridt til at åbne samfundslivet mere op. Vi har siden årsskiftet haft såkaldt myndighedsflyvning, hvor der alene blev tilladt begrænset indrejse efter ansøgning. Den 3. maj stopper vi denne procedure, og vil herefter tillade fri indrejse fra andre lande. Det vil sige, at man ophører, at man skal ansøge før indrejse til landet. Antalsbegrænsningerne vil indledningsvis være maksimalt 600 indrejsende per uge. Det vil sige, at der maksimalt kan være 200 personer per fly med 3 fly om ugen. Kravet om at isolere sig
og kravet om gentestning efter 5 dage bliver bibeholdt, også selv hvis man har fået vaccinationen for anden gang. På meget lang sigt håber vi, at det igen bliver muligt at ophæve alle restriktioner. Når vi er kommet videre og længere i vaccinationsprocessen, vil vi også se på de tilbageværende restriktioner, eksempelvis forsamlinger på tværs af kommunegrænserne. Men enhver lempelse af restriktionerne skal ske på forsvarlig vis, så vi må væbne os med tålmodighed. Jeg vil også gerne sige noget om de nye bekendtgørelser. Med ophøret af myndighedsflyvning den 3. maj vil der blive udstedt nye coronabekendtgørelser. Indrejse- og forsamlingsbekendtgørelsen er kun ændret i mindre omfang, med enkelte præciseringer. Udover disse bekendtgørelser kundgøres der også en bekendtgørelse om maksimal belægning på fly. Med hensyn til forkerte oplysninger omkring vaccinationerne vil jeg også gerne sige nogle ord. Vi kan konstatere, at der er mange, der udtrykker bekymringer for vaccinernes sikkerhed. På de sociale medier, for eksempel på Facebook. Ud fra oplysninger, der bliver spredt på Facebook. Desværre forholder det sig sådan, at der bliver delt forkerte oplysninger ud om vaccinerne. Jeg skal på den baggrund anmode alle om at være kildekritiske, når I læser noget fra uofficielle kilder. Det rigtige sted at finde oplysninger om vaccinerne er blandt andet på nun.corona.gl. Hvis I har nogle spørgsmål, I ikke kan finde svar på, er I også velkomne til at kontakte Corona Hotline. Og tak for ordet. Tak til Gista. Som Gista siger, og som Henrik også har sagt, så har vi en mulighed for at vende tilbage til en mere normal hverdag. Men her er det så betinget af, at der er en stor andel af befolkningen, som vælger at lade sig vaccinere. Naalakkersuisut opfordrer derfor alle, som bliver tilbudt vaccinen, om at lade sig vaccinere. For det er ikke kun til fordel for den person, der bliver vaccineret, men også for samfundets skyld. Særligt med hensigt på at åbne op til en mere normal hverdag. Derfor skal vi opfordre til, at vi kan tage det næste skridt først til at åbne op over for en mere åbning af samfundet, hvor vi alle kan vende tilbage til en tid, som vi er vant til før corona. Så er det nødvendigt, at så mange som muligt i samfundet accepterer og siger ja til at lade sig vaccinere. Derved vil man også kunne tage det næste skridt med hensyn til at åbne op over for erhvervsmulighederne, også med hensyn til landets indtjening og turismesektoren, vil man have større muligheder for at åbne op. Naalakkersuisut går ud fra personens helbred.
Derfor har naalakkersuisut også planer om en større åbning af samfundet. Men nu tænker vi ud fra, hvordan det går med vaccinationen, men også med hensyn til udviklingen af coronasmitte i udlandet, vil vi allertidligst kunne åbne op i slutningen af august eller september. Men det er nu kun noget, vi går ud fra lige nu, for det beror sig på, hvordan vi som samfund og hvordan vi som individer accepterer et samfundsansvar og siger ja til at lade sig vaccinere. Vi håber fra naalakkersuisuts side, at vi endda tidligere end august eller september vil kunne tage skridtet til at åbne mere op for samfundet, men i den forbindelse skal jeg igen sige, at det vil komme an på, hvor mange her i landet, som har fået vaccinen, og hvordan det forholder sig med hensyn til smitten i de lande, som vi har tænkt os at åbne op overfor. Så naalakkersuisut kan på nuværende tidspunkt først se, at landet kan blive fuldstændig åbnet op igen til august eller september, og det vil bero sig på, at man vil kunne tage det skridt, vil bero sig på, at man ude på kysten vælger at sige ja til at tage vaccinationer. Derfor går vi også ud fra, at vi herfra på mandag begynder at åbne mere op på landet, hvor vi også vil kunne tage skridtet til at tage hen mod mere normale og velkendte tilstande. Men det punkt, hvor vi er nået til i bekæmpelsen af corona, er det nødvendigt, at vi stadig samlet som befolkning står sammen, fordi vi er sluppet relativt godt ud af den her coronakrise. Og der har været relativt få smittede her i landet. Hvis vi skal fortsætte den udvikling, og hvis vi tænker på vores egen beskyttelse, og hvis vi også tænker på vores ansvar som samfund, så betyder det ikke, at vi åbner op for landet, ikke at corona er et overstået kapitel, fordi corona florerer stadig i udlandet. Men vi har et ansvar som et samfund til at stå sammen over for corona, og lad os stå sammen om det og fortsætte det gode arbejde. Tak, og vi siger tak for ordet og åbner op for, at journalisterne kan stille nogle spørgsmål. Tak. Den her bekendtgørelse, som træder i kraft fra på mandag, som du fortalte om, Kista. Den her nye bekendtgørelse, hvor lang tid skal den gælde? Og så til de mere afsidesliggende byer og bygder. Har man tænkt sig at bibeholde den ordning, som man har kørt indtil videre, og så giver ordet givet videre til Gista? De her nye bekendtgørelser er gældende indtil 31. maj. Med hensyn til det sidste spørgsmål, kan du lige stille det igen? Lige nu forholder det sig sådan, at for eksempel, hvis jeg skal til Uummannaq, og jeg er ankommet fra udlandet, så skal jeg først have et ophold i Asiat, og hvor jeg først skal få taget en test, hvor det skal påvises, at jeg ikke er syg. Har man stadig tænkt sig at holde fast i den fremgangsmåde? Jo, tak. Jeg har ikke sat mig helt ind i de her spørgsmål, så jeg vil lige give ordet til Henrik. Men de her gældende bekendtgørelser er stadig gældende. I de her nye bekendelser handler det kun om, at man indstiller myndighedsbeflyvningen, og så åbner op for, at der kan ankomme 3 fly om ugen med hver 200 passagerer, altså 600 passagerer i alt om ugen. Og det har vi så valgt, det skal være gældende indtil 31. maj.
Men det du efterspørger om, det er, at de gældende bekendtgørelser stadig er gældende. Det er måske til landslægen det her. Det er, hvis ansvar er det, at flest mulige bliver vaccineret. Og hvad vil man gøre for, at flere bliver vaccineret? Det er den enkeltes ansvar. Det er jo selvfølgelig ganske frivilligt at lade sig vaccinere. Og som det allerede er blevet sagt, ja, så har det betydning for en selv, men det har i høj grad også betydning for hele samfundet, at så mange som muligt lader sig vaccinere. Fordi når vi for eksempel skal rådgive Naalakkersuisut om ændringerne af indrejseforholdene i Nordgrønland og i Østgrønland, ja, der vil vores rådgivning i høj grad være baseret på, hvor mange der er vaccineret i de pågældende områder. Så har jeg et spørgsmål mere, det er til Mutti. Ja. Du sagde, at hvis der kommer et uhensigtsmæssigt antal indrejsende som med corona, så vil restriktionerne blive genindført. Hvor mange smittede er det, vi taler om? Så hvornår skal de der restriktioner så gælde igen? De her strengere restriktioner kunne blive indført igen, men der vil det så være et spørgsmål om, der pludselig kommer smittespredning i landet, og det kan vi selvfølgelig ikke sige på forhånd. Og det er også derfor, vi lægger ud med en forsigtig åbning af landet. Og det har vi også haft erfaringer med fra i fjor, hvor vi har åbnet langsomt op på en måde, hvor vi har kunne styre det. Og nu er det også vigtigt, at i forbindelse med udrulningen af vaccinationerne, så er der noget, der hedder flokimmuniteten. Det vil sige, at eftersom der er flere, der er immune, så vil vi også kunne åbne mere op for landet på en forsvarlig måde over for samfundet. Derfor kan vi ikke umiddelbart sige præcis, hvor mange personer det skal være, der bliver smittet, før vi indfører de her restriktioner igen. Fordi vi har også haft rigtig mange gode erfaringer med at begrænse smitten her i landet, og vi vil så tage det her skridt, som vi har haft erfaringer med tidligere, og ligesom Hans og Gesta har sagt, så er det også har vi også et meget stort personligt ansvar i forhold til at sige ja til vaccinen, men også i forhold til de her coronaregler og foranstaltninger, som vi er blevet vant til at bruge, og det skal vi også fortsætte med i de næste år, skal vi regne med. Og så er der Apodo. Det er måske mere til landslægen. Jeg vil gerne spørge om, du siger, at dem, der ankommer fra andre lande, det har været meget besværligt med at undersøge dem. Hvordan er man kommet over det i forhold til at åbne mere op for landet igen? Har du mulighed for lige at gentage det? Jeg er lidt... Du sagde i dit indlæg, at kontrollen med indrejsende fra udlandet har været besværligt indtil nu. Og har I snakket om fra jeres side, om hvorfor I har så besluttet for at genåbne landet meget mere nu? Det jeg har givet udtryk for, det er, at disse restriktioner, som er, når man skal indrejse, at det er besværligt for de rejsende, og det giver nogle vanskeligheder for erhvervslivet, det giver nogle vanskeligheder for privatpersoner, og derfor vil vi selvfølgelig gerne af med disse restriktioner, så snart det er forsvarligt, og risikoen for et udbrud i samfundet er begrænset. Så det er det, der har været baggrunden for vores rådgivning til Naalakkersuisut. Og jeg ved ikke, om jeg skal gøre det på dansk, altså et tillægsspørgsmål til det. Når indrejsekontrollen har været besværligt, hvordan har I så klaret at få den undersøgt? Altså, har I haft flere, der kontrollerer, eller hvad? Nej, det er, når jeg taler om besværligheder, så er det over for de rejsende, og de konsekvenser, det har
for de rejsende, at der er karantæne i landet, og de konsekvenser, det har for erhvervslivet, at der er karantæne i landet, fordi man mister jo en masse arbejdsdage, som jo koster samfundet ressourcer. Men det at udføre selve testningen, det har ikke været nogen voldsom udfordring for sundhedsvæsenet, efter vi først fik det etableret. Hvad skal der til, før I ophæver krav om hjemmekarantæne? Men vores anbefalinger vil blive tilpasset, hvordan udviklingen vil være. For det første, hvor mange smittede, der kommer ind i den kommende tid. Vi vil også kigge nøje på vaccinationsdækningen, hvor mange bliver vaccineret. Vores mål er, at et væsentligt punkt vil være, når alle på 50 og derover er vaccineret i Grønland. Desuden følger vi jo meget nøje den internationale udvikling. Der bliver ved med at opstå nye mutationer. Den engelske variant har ikke vist sig som den trussel, man måske umiddelbart troede. Men vi følger hele tiden med i, om der kommer nye mutanter op, som gør, at vi må forholde os anderledes. Ja. Danmarkimi nunatsinnu tikisinna susapaatiakunnon sasynnoin. Der er 600, der kan ankomme fra Danmark til Grønland. Hvad så med Islandsruten? Bliver den åbnet, eller er der planer om, at den skal åbnes? Lige nu åbner vi op for, at man kan rejse fra København til Kangerlussuaq med hensyn til de andre lande, som vi plejer at rejse imellem, og ud fra, hvor langt vi er nået med hensyn til at åbne op, og ligesom lægen har sagt, hvordan det går med smittespredning i udlandet, så bliver det næste skridt, at vi åbner op for de her andre ruter. Er det så noget, I snakker om? Jo, selvfølgelig er der kontakter mellem Naalakkersuisut og de lande, vi normalt plejer at arbejde sammen med. Men lige nu holder vi fast i, at vi tager en forsigtig genåbning ud fra den forsigtige tilgang, vi har valgt at bruge. Som vi har sagt, så gælder de her bekendtgørelser indtil 31. maj. Og landslægen og sammen med Epidemikommissionen har vi lavet en løbende vurdering omkring, hvordan det forholder sig i verden med hensyn til smitten med covid. Og særligt her inden for den seneste tid er der også sket en stor åbning i Danmark, hvor vi også følger tæt med i, hvordan det går med smitten og i Danmark. Og også om det vil medføre, at der måske også kommer smitte her ind i landet. Og når vi får et grundlag for at kunne foretage mere åbning på forsvarlig vis, så vil vi, så vil vi kunne vende tilbage til en mere normal tilstand i samfundet. Har landslægen noget at tilføje? Gasaluk. Jeg har et lidt andet spørgsmål, eller det er måske noget, jeg allerede har stillet. Den her bekendtgørelse gælder fra 3. maj, og den gælder indtil 31. maj. Hvorfor gælder den i så kort tid? Det er kun lige 28 dage, den gælder. Selvfølgelig må det også have nogle administrative konsekvenser. Men efter den 31. maj, hvad sker der så derefter? Jo, der vil ske en løbende vurdering derefter. Her indtil den 31. maj har vi fremlagt det, vi skal have som vores grundlag. Efter den 31. maj vil vi kigge på, hvordan vi skal forholde os til de her bekendtgørelser på længere sigt.
når vi så også ser, hvordan det går med de her 600 om ugen, der kan komme ind i landet, så kan vi se på, hvilke andre tiltag man muligvis kunne tage. For eksempel kunne man i fjor se, at dem, der kommer ind, også at der også kunne blive flere og flere, der kom ind. Også, Bibi? Lidt på spørgsmålet, men du siger, at man tidligst kan åbne op i august eller i september, men kan du uddybe, hvad du mener med åbne op? Er det livet før corona, eller hvad mener du? Tässä oqaatigisaajaqart unaasoraara coronasiorqullugut sungiusimasagut allangor inuusaatit Livet før corona, det er ikke mere. Vi har også nye vaner, som vi har tilegnet os. Så det her med at vende tilbage til tilstandene før corona, det er ikke rigtig noget, vi kan vende tilbage til. Vi skal nu blive vant til at vaske hænder og følge de her andre anbefalinger. Men en fuldstændig åbning eller en total åbning, det er først en mulighed tidligst i august eller september, regner vi med på nuværende tidspunkt. Men vi håber, at det vil kunne ske på et tidligere tidspunkt. Men det vil så komme an på, hvordan det går med vaccineringen her i landet. Og også hvor mange borgere, der har fået de her vaccineringer. Først derefter vil man kunne tage de her næste skridt. Som jeg har sagt, så vil vi fra Naalakkersuisuts side og her fra landet prioritere det at forsvare mennesket, fordi det er det, vores udgangspunkt er. Men vi skal også regne med, at i forbindelse med åbningen af landet, så er det muligt, at i den nærmeste tid, at der kommer smitte ind i landet, og det må vi regne med. Men de begrænsninger, der er nu fra bekendtgørelsen, er det, vi går ud fra på nuværende tidspunkt, og de er så gældende indtil 31. maj. Der vil selvfølgelig ske løbende vurdering, og så derfra vil vi kunne se på de næste skridt for en yderligere åbning af landet. Og så har jeg følgende spørgsmål. Med hensyn til, hvor mange er der blevet vaccineret indtil nu? Og der er mange, der er i tvivl, siger du, Gista. Fordi der er en masse information og kritiske spørgsmål og forkerte oplysninger, der bliver delt på sociale medier, hvilket medfører, at der er nogle flere, der vælger ikke at få taget en vaccine. Kan du sige noget kort til de her mennesker med hensyn til at få dem til at prøve at sige ja til vaccinationen? Jeg vil først give ordet til landslægen for at sige noget om, hvor mange der er blevet vaccineret, og så vil Gista svare på det andet spørgsmål. Ja, det er jo omkring 8.000, der er blevet vaccineret første gang. Og det betyder selvfølgelig, at det er ikke så stor en andel af den samlede befolkning, der er blevet vaccineret endnu. Men her i maj måned forventer vi at få ret store mængder vacciner. Så i maj måned og endnu mere i juni måned forventer vi, at langt flere vil kunne blive vaccineret hver uge. Men den ukendte ting er, hvor mange vacciner, der bliver til rådighed. Altså vi har indtil nu været i stand til at bruge de vacciner, der er kommet hertil, inden for meget kort tid. Og det vil vi også fremover. Så det er antallet af vacciner, der er begrænsningen. Tak. Der er apaqut aapan kista takan. Qoyana. Jo, tak. Dem, der er tilbageholdende over for at få vacciner, som er ængstelige for det, så kan jeg selvfølgelig forstå, at de måske har deres bekymringer. Fordi det, der sker rundt omkring ude i verden, bliver delt på Facebook. Men uanset, så har vi et stort personligt ansvar for at forhindre smitte. Vi skal prøve at undgå, at sundhedsvæsenet bliver overbebyrdet, og derfor vil jeg foreslå, at jeg vil anbefale, at folk siger ja til vaccinen. Hvis de har deres betænkeligheder med vaccinen, så er der flere muligheder.
hvor man kan henvende sig til, og der er også oplysninger på nyn.gl. Man har også mulighed for at få samtale med nogen for borgerne. Ligesom vi har sagt, og som landslægen har fremlagt, så forholder det sig sådan, at de vacciner, det bliver brugt, er fra Pfizer, BioNTech og Moderna. Og ude i verden har man rigtig mange gode, positive oplevelser med de vacciner. Og det er også dem, vi bruger lige nu. Der er selvfølgelig i andre lande, bruger de forskellige vacciner, men dem bruger vi ikke her i landet. Og fordi de vacciner, det er dem, man har gode erfaringer med indtil videre. Og så er det Gasaluk, og så skal vi til at sige tak for i dag. Jo, det er vist mere et spørgsmål til landslægen med hensyn til rejse. Så hvordan forholder det sig med dem, der har fået vaccinen, altså her med vaccinepas? I har tidligere snakket med nogen i Danmark. Hvor langt er man nået med det? Vil man indføre coronavaccinepas her i landet? Ja, der foregår en række forhandlinger med de danske myndigheder om, at vores vaccinedata kan komme ind i de danske databaser, så dem, der rejser, har mulighed for at have deres vaccinepas på deres mobiltelefon. Men lige nu er udfordringen af ren juridisk karakter, fordi rent praktisk, der er vi klar til at gøre det. Og der er vi afhængige af beslutninger i Danmark. Men jeg tror bestemt, det kommer i en nær fremtid. Gasaluk apaqutissaqarpit allamik. Det ligger simpelthen i, at der er nogle begrænsninger i flytning af persondata fra Danmark til Grønland, hvor man fra dansk side ikke umiddelbart er åben for, at der kan flyttes personoplysninger. Fordi det kan der i det øjeblik, at de ligger i en dansk database, og man så kan læse det på sin mobiltelefon, også heroppe. Så kommer informationen jo herop. Der er Budo. Apollo snakker ikke i mikrofonen. Jo, hvis der er flere spørgsmål, har I også mulighed på et senere tidspunkt at stille spørgsmål til Naalakkersuisoq for Sundhed, til Henrik og til formandens departement samt dem, der arbejder med corona. Så jeg vil gerne sige tak for, at I har deltaget i pressemødet i dag. Og jeg håber, at I gør god brug af foråret, det kommende forår her rundt omkring på kysten. Og lad os passe på hinanden og gøre god brug af det ansvar, som vi har. Fra Naalakkersuisuts side vil vi tage de her næste skridt til at åbne mere op for landet. Vi vil ikke glemme at beskytte befolkningen, men vi vil åbne mere op for landet på baggrund af, at der sker en stigende vaccinering her rundt omkring i landet. Jeg håber, I får en god afslutning på ugen. Det er jo helligdag i morgen. I må have det godt alle sammen. Vi skal nok komme med nogle udmeldinger, når vi er klar til at tage de næste skridt, og tak for det.